Gå da, Benny. What the fuck? Men ikke op på det. Prøv at kigge, om der er fælde der. Det er ikke mig. Hvad? Det er mig. Okay, skal jeg filme? Vil du komme? Okay, skal jeg filme? Okay. Jeg filmer. Fedest. Ja, det ser jeg jo, Magnus. Hvad? Jeg kan blive se, hvordan det ser ud. Nå, okay. Altså Mikkel, du ved godt, Nicolai har givet mig What den. the fuck? Jeg skal kun ikke se. Nej. Eller ikke. Han har jeg gjort sådan her, Nick. Ja, se, Nick. Okay, jeg prøver at jump, og så kastede den bare sådan. Ja, jeg har ikke sagt noget. Mikkel. Over i hånden. Nick, giv mig den her. Kniv oven i købet. Det var min kniv.